gammel han bor så nør i Thy, så rig og øvert kod. Så høviske haver han sønner fem, de to foros ilde ad. Ja, hvad fanden skal det nu betyde? Altså, vi har Skammel, og han bor altså i Thy og er både rig og øvert kod. Det vil sige, at han sidder rimelig godt i det. De eneste bekymringer, han har, er at få sine fem sønner gift, så de kan få nogle børn og føre slægten videre. Og det er altså to af de her sønner, som historien handler om. Den ene, Ebbe, han er familiens karrieremand. Han har fået et udmærket job hos kongen og bor et eller andet sted ude i den store verden. Det kunne for eksempel være i Viborg. Og han klarer sig sådan set rimelig godt dernede. Den anden er Peder, og han har ikke gjort det store nummer ud af sig selv endnu, men han skal til det. Han er nemlig ved at bygge et skib for at tage på eventyr og tjene kassen. Det var sådan noget, man kunne dengang. Men før han tager afsted, så er han nødt til at finde en kone og gøre hende gravid, så hun kan få nogle børn. Sådan er reglerne. Peder er faktisk lettere desperat, og så noget kan damerne lugte, så det går ikke at finde en kone på normal vis. Derfor så får han den idé at prøve at snuppe Ebbes forlovede Adelus. Det var nemlig sådan dengang, at hvis en mand døde og efterlod en enke, uden at de havde fået nogen børn, så var det hans broders pligt at gifte sig med hende og ikke mindst have sex med hende og få nogen børn. Sådan var reglerne altså også dengang. Så Peder bilder Adelus ind, at Ebbe er død, og de skynder sig at blive forlovet. Familien ved måske godt, at det ikke er helt sandt, at Ebbe er død, men de tænker, hellere en fugl i hånden end 10 på taget, og hvis Peder vil snuppe hende nu, så er det da bedre, end hun skal sidde og vente på Ebbe, der har travlt med karrieren nede i Viborg og måske aldrig rigtig kommer hjem. Ja, man kan jo aldrig vide. Men Ebbe er ikke død. Og en nat så vågner han i Viborg af et mareridt om en brændende stenstue, som hans kammerat ved siden af straks fortolker til, at hans bror Peder har snuppet hans dame derhjemme. Og så går det i huj og hast over den jyske hede for at få stoppet brylluppet. Men da han kommer tilbage, så møder han som det første sin mor og sin søster, som ikke er helt begejstrede for at se ham. I hvert fald mener de, at det er nok ikke den bedste idé, hvis han så med til brylluppet. Og ja, nu er det hele ligesom sat i stand og alt muligt, så måske Ebbe bare ligesom kunne lade som ingenting. Men det kan Ebbe naturligvis ikke. Han giver dem en ring, som han egentlig havde tænkt at give til Adelus. Og så ved vi godt allerede her, at historien ikke ender lykkeligt. For hvis Adelus ikke skal have den ring, så kan det kun betyde én ting. Og ja, jeg ved godt, hvad det er. Men jeg siger det ikke. For du kunne jo sådan cirka bare læse historien selv. Ikke?